Velkommen til årets tekstkamp. Vi har Liam Grant i mål. Her har vi ham. Her ser vi alle spillerne til en dramatisk kamp. Der står 0-0 i øjeblikket, og her har vi dagens helt store redningsmand til videre. Har løbet hele 25 redninger. Se ham lige. Professionel selv. Det stråler ud af ham. Start professionel i Køge Boldklub. Liam Grant. Født i Portugal. Opvokset i Danmark, men er englænder. Skidt kombination. Her har vi Bolleslevs, måske snart angreb. Det ser, de kommer ikke op til Liam. Liam, han er ufattelig sikker hernede. Jeg er ikke nogen superstjerne, vel? Lav interview, eller hvad? Liam, du står nu her under kampen. Løntoft Bolleslev. Ja. Hvad er din forventning til den kamp? Prøv at gå lidt ud, ikke? Sådan greb. Her ser vi ham. Den bliver sparket væk. Clearet. Den bliver clearet. Vi holder lige høje med næste situation. Der er indkast dog for højre eller venstre. Vi zoomer ind, hvis vi kan. Det kan vi ikke. Vi prøver igen. Sådan der. Indkast. Op på ham! Så. Og Liam, han skal lige udvise, han bestemmer det hele. Livet har markeret sig. Farligt forsøg for Bollerslev. Her har vi Liam Grant overhen bolden. Jeg kan næsten ikke løbe så meget pik fik han ikke over Morten Byg. Bliver måske en angreb til. Hvad er det samme? Bollerslev i angreb. Det er ikke godt nok. Det bringer ikke på første hold i Køge. Han forsøgte at redde den, men det gik ikke. Fuck, hvor fedt. Peter Schmeichel, Akka, Liam Grant. Og se ham, vi er virkelig skuffet. Første gang de er nede ved målet, og de scorer. Det var alt for os. Look at this ass. What a delicious little beautiful ass. Det er lige før den røv, den er bedre end hans mors jo. Som jeg har rørt på. Så er du måske nyt angreb til Bollerslev? Men nej, Liam har styr på forsvarstropperne. Jeg vil sige, hvad er de forventninger til dagens kamp? Det fik vi ikke. Jamen... Nu der gik der et mål ind, men du fortalte den første gang, men ikke anden gang. Hvorfor? Det er skidt forsvarsspil, mand. Det var Kim Dukslav Storbror, Rasmus Lav, eller René Bukslav, for den her, der scorede. Det var det ikke. Nej, det var det ikke. Det var faktisk ham, der sidder første gang. Det var ham, ja. Men hvad er han oplevede mål? Jeg havde lavet en forventning om, at han ikke skulle score i dag. Så redde den bare frem de andre, det er jo ligegyldigt jo. Altså, jeg har også et Bollerslev for helvede. Men hvad tror du, anden halvleg, den bringer? Jamen altså, jeg regner med at score i kasse eller to jo. Som målmand? Nej. Og der er udskiftning, det ser vi lige med. Ronny kommer ind i stedet for Jesper. Hvad vil du sige til den udskiftning? Skide godt. Jesper kan jo ikke sparke en bold fra til liv jo. Den lille lort. Han er mere end Hasselgran, ikke? Men hvad var det, du sige til... Fisk ud af banen, ikke? Vi siger tak, Liam. Det kommer en leder, han er klokken 16.00 i morgen.